Det par, vi nævner nu, er videre i Vild med Dans. Videre er... Du kender det sikkert og har måske selv oplevet det, at tv-signalet det ryger lige midt i din yndlingsfilm eller serie, og så endda på det mest spændende tidspunkt. Mange hjemmeinstallationer de er desværre ikke bedre, end at det vi netop har været vidne til, det sagtens kan forekomme. Antenneforeningerne de så dagens lys i slutningen af 60'erne og 70'erne og distribuerede dengang 4-6 tv-kanaler, så antennekablerne de kunne uden problemer repareres eller samles med diverse samlemuffer. Men den tid den er altså slut. I dagens Danmark der distribuerer antenneforeninger gennemsnitligt 40-50 analoge tv-kanaler og over 100 digitale tv-kanaler, og selvfølgelig også internet og telefoni, og det stiller altså større krav til din hjemmeinstallation. Mit navn det er Marie Ede, og jeg er din vært i den her informationsfilm, hvor vi gennemgår de grundlæggende punkter i hjemmeinstallationer, som selvfølgelig kan udføres i forskellige varianter. Velkommen til informationsfilmen Hjemmeinstallationer. Vi har nu fornøjelse af at præsentere en af mange korrekte installationseksempler, men generelt for dem alle er valget af materiale og hvordan det monteres korrekt. I de kommende eksempler viser vi altid den rigtige måde, men samtidig også hvordan det absolut ikke skal gøres. Vores familie er nu uden signal, og derfor har vi rekvireret den professionelle antennetekniker og manden fra godtnok.dk. Stikledningen er kablet, som kommer fra antenneforeningen stander ude ved vejen og som forsyner din husstand med signaler. Stikledningen, som skal have sort yderkappe, lægges 45 cm i jorden med et gult markeringsbånd 20 cm over kablet. Før kablet lægges op af muren, føres det ind i et metalrør, der beskytter kablet under jorden og op af muren. Røret gøres solidt fast med en passende kabelbøjle. Montering af datasplitter. Hvis der skal installeres kabelmodem, er det vigtigt, at der er en god adskillelse mellem kabelmodemet og de øvrige installationer. Hertil anvendes en datasplitter. Kablet skal omhyggeligt afisoleres, hvorefter der monteres stik, der passer til de anvendte kabler. Montering af stikket kræver et lille specialværktøj. Herved sikres der en god kontakt til kablets skærm. Stikkene monteres i datasplitteren og efterspændes med en momentnøgle. Den ene udgang går til kabelmodemet, den anden går til husets almindelige antenneinstallation. Dækslet skrues på, og datasplitteren er monteret. Montering af forstærker. Hvis der er flere antennestik i huset, vil det normalt være nødvendigt at montere en lille forstærker, som ophæver det tab, der er i den efterfølgende installation. Forstærkeren vælges, så den passer til de signaler, som overføres i nettet. Den skal være af god kvalitet, så den ikke forringer de signaler, som modtages fra antenneanlægget. Når forstærkeren er monteret, og den er tilført antennesignal og strøm, skal forstærkeren indreguleres. Teknikeren måler på udgangen af forstærkeren og justerer signalet, så det passer med det, som den anvendte forstærker skal indreguleres til. Signalerne kontrolleres på målemodtageren. Forstærkerens metaldæksel monteres igen, så der ikke kommer forstyrrende signaler ind i anlægget.
Til slut monteres udgangskablet og stikkene efterspændes med momentnøglen. Montering af fordeler. Fordeleren monteres efter forstærkeren og anvendes til at opsplitte signalet til flere antennestik. Ligesom forstærkeren skal fordeleren være HF-tæt, så der ikke sker indstråling af forstyrrende signaler. Som ved datasplitteren skal stikkene være af god kvalitet, der passer til de anvendte kabler. Stikkene monteres i fordeleren og efterspændes med momentnøglen. Bemærk, at den ikke benyttede udgang er afsluttet med en slutmodstand. Montering af antennestikdåse. Antennekablet er nu ført fra fordeleren gennem husets rørinstallation til vægdåsen. Her skal stikdåsen monteres. Kablet afisoleres med en specialkniv, der sikrer, at ingen af de fine tråde i kablets skærm bliver beskadiget. Det er også vigtigt at sikre, at ingen af skærmens tråde kommer i kontakt med inderlederen. Kablet monteres i den HF-tætte stikdåse. Både inderleder og skærm skal have god kontakt. Til slut monteres stikdåsen i væggen, så den sidder fast. Dækslet sættes på, og stikdåsen er monteret. Montering af antennestik. Fra stikdåsen skal der trækkes et tilslutningskabel frem til modtageren. Kablet afisoleres, så det passer til det valgte stik. Også her er det vigtigt, at inderleder og skærm ikke har forbindelse med hinanden. Udefra kommende forstyrrelser kan finde vej til dit tv-apparat selv ved den mindste utæthed i installationen. Det er derfor vigtigt, at tilslutningskablet er af en god kvalitet, og at de stik, der anvendes, er HF-tætte. Dårlige tilslutningskabler er årsag til mange problemer med signalmodtagelsen i dag. Kun med HF-tætte materialer hele vejen igennem installationen sikrer vi dig en problemfri modtagelse. Vi har nu gennemgået et eksempel på en hjemmeinstallation, og det, som vi vil bede dig være opmærksom på, det er vigtigheden af, at kabler og stik de bliver monteret korrekt, at der anvendes HF-tætte materialer, at en eventuelt forstærker den ikke bliver monteret uden efterfølgende indregulering, og sidst, men ikke mindst, at tilslutningskablet mellem stikdåsen og tv-apparatet er en god kvalitet. Vi har med denne her film givet dig et professionelt og retvisende billede af, hvordan du blandt andet i fremtiden kan undgå dårlige tv-signaler, manglende internet og telefoni. Gør du, som vi har anbefalet i filmen, så vil du altså også kunne få slutningen med på din yndlingsfilm og serier. Det par, vi nævner nu, er videre i Vild med Dans. Videre